Eu acho que é bom, né? No espelho. Acho que o espelho. Uhul! For jeg elsker hende mere, end hun elsker mig. Jeg bliver nødt til at blive 1,97 m. Du tror ikke, at valgte er noget nyt. Frode elsker os. Jeg er også norske præsident. Jeg bliver nødt til at gå fra dem. Jeg vil gøre din kærlige hey. Gav så lidt igen. Gav også Batman-figur. Gav så lidt igen. Du. For jeg vaskemaskinens nye fedtmule. Vende gris går lidt tæt i bag. Kom så op sådan play. Og shampoo på. Nøj. Lulu godnat. Ho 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 ho. Lulu godnat. Ti prøver.